Jeg kan ikke beskrive med ord, hvor sindssygt meget jeg har glædet mig til den her dag her. Det er altså fredag den 9. august, og Premier League starter officielt op igen i dag. Og i den anledning skal vi altså også lave noget lidt specielt på kanalen i dag. Det er altså en Premier League prediction. Og I kan godt se på skærmen her, det er lidt anderledes, fordi normalt, jeg ved, at JK Mad, de plejer at lave deres, fordi de egentlig bare har sådan nummer, de har på nummer 20, 19, 18, 17, 16 osv., så kører de hele vejen op. Det jeg gør i stedet for, det er, at jeg vil ikke give alle klubber en specifik plads. Jeg vil ikke sådan sidde og sige, åh, jeg tror, Brighton bliver nummer 20, og City bliver nummer 3, osv., osv. Det er ikke det, det skal handle om. Det er egentlig bare mig, der sådan prøver at sætte dem sådan nogenlunde inden for der, hvor jeg tror, de rammer. Fordi det føler jeg har lidt mere frihed omkring, og der føler jeg, at altså, så bliver fokuset på videoen i videoen ikke på sådan lige præcis, hvor klubberne ender, men sådan, hvor omkring de ender hen. Og det føler jeg egentlig er mere spændende og samtidig mere overskueligt for mig selv. Så lad os egentlig bare starte ud med det samme. Først og fremmest her nedrykkere, og det skal også lige siges, når jeg sætter klubberne ind her, for eksempel, nu sætter de tre nedrykkere ind. Jeg kommer ikke til at sætte dem i den rækkefølge, jeg tror, de ender. Så hvis jeg for eksempel sætter, jeg kommer til at sætte, lige skal sige med sammen, jeg sætter Sheffield United først. Det er ikke fordi, jeg tænker, at Sheffield United bliver nummer 20, og så sætter jeg nummer 19 og nummer 18 ind bagefter. Jeg sætter bare klubberne ind, altså jeg sætter bare alle tre nedrykningsklubber ned, eller ind. Og så om de bliver nummer 20, 19 eller 18, det er sådan set fuldstændig ligegyldigt. Det er ikke noget, jeg kommer til at beskæftige mig med i den her video her. Jeg håber, I forstår, hvad jeg mener i hvert fald. Sheffield United først og fremmest her. De har prøvet at forstærke sig med spillere som for eksempel Moset, de har hentet fra Bournemouth. De har hentet Morrison, tidligere United-spiller. Nok nogle af jer, der kender ham. Og så har de altså også faktisk hentet Besic og Jackie Elka ind fra Everton. Lidt spændende spillere, men for mig er det ikke nok. Jeg tror ikke, at de har det, der skal til for at overleve i Premier League. Næste klub her, det er altså Brighton. Hvad hedder det? De havde en skidt sidste sæson, sluttede nummer 17. De havde en meget svag trup, og ja, de har næsten ikke engang forstærket den. De har ikke gået og hentet én spiller, hvor man tænker, wow, det er en forstærkning til truppen. Derfor tror jeg altså heller ikke, der er så meget at komme efter der. Brighton for mig, så ser jeg ingen måde overhovedet, at de overlever på i næste sæson. Og den tredje her, den havde jeg lidt svært ved at vælge, men valget er altså faldet på Southampton. De havde ligesom Brighton en skidt sidste sæson, de sluttede nummer 16. Også, altså, både Brighton og Southampton var ikke, specielt Brighton var fandme ikke langt fra at rykke ned. Altså, det var virkelig tæt på Southampton igen. Jeg er ked af det. Per Emil Øjbjerg, jeg vil ønske, at det kom til at gå godt for vores danske Premier League selvfølgelig, men deres forstærkninger har bare heller ikke været gode. De har også havde også en svag trup sidste sæson, og de har ikke hentet en spiller, man sådan tænker, wow, det er et, altså det er dem, der går ud og siger, at vi vil skulle overleve. Det føler man ikke, de har vist i det her transfervindue. Derfor bliver det altså de her tre klubber her, jeg sætter ind. Så har vi altså de to klubber, der lige kommer til at undgå, hvad hedder det, nedrykning. Det er altså henholdsvis nummer 16 og nummer 17. Vi starter altså ud med Norwich her. De vandt championship, og derfor føler jeg også et eller andet sted, så må de også have noget at byde på. Det er ikke for sjovt, hvis man vinder et championship. De har hentet damage til angrebet ind fra Mönchengladbach, men det er sådan set også det eneste. Jeg tror på, at de kan overleve, men hvis ikke de overlever, så er de i hvert fald 100% min kandidat. Så de er umiddelbart min første kandidat, som jeg ikke har sat til nedryk til, og rent faktisk skulle rykke ned. Hvis det ikke bliver en af de her tre her, så bliver det i hvert fald 100% Norwich. Det er jeg rimelig sikker på, desværre. Så ja, jeg har ikke rigtig sådan nogle høje forventninger til dem, men jeg tænker, at de må sgu kunne et eller andet. De må have et eller andet med, som der er nok til at kunne overleve i Premier League. Næste klub, det er altså ingen ringer end Bournemouth her. De har hentet et par forstærkninger, blandt andet danske, hvad hedder det, Billing, og så har de også hentet en spiller ved navn Stacey faktisk. Jeg har hørt lidt om, skulle være rimelig god højrebackspiller fra Luton Town. Ellers har de kendt det helt store. Altså Bournemouth, ja, det er jo ikke fordi deres sidste sæson var mega prængende, men jeg føler dog, at Bournemouth har et lidt stærkere trup end de tre hernede, blandt andet deres angriber, Callum Wilson, bare for at nævne deres main man. Jeg tror nok lige, de overlever med nød og næppe. Så skal vi videre til top 15, det vil altså sige, at det her det er nummer 11, 12, 13, 14 og 15. Og vi starter altså ud med at sætte, Burnley ind. De har småforstærket deres trup, de har for eksempel lige hentet på deadline day Danny Drinkwater på et halvt års leje, det vil sige indtil hvad hedder det, januar, fra Chelsea netop. Så har de hentet Peters fra Stoke, og de har også hentet, hvad hedder det, Jay Rodriguez fra West Bromwich. Ja, Sean Dyche, han har styr på det. Det er ikke de vildeste forstærkninger, de har hentet, men man må sige, det er jo alligevel nok til, at jeg tænker, altså, de burde kunne overleve. Jeg tror umiddelbart ikke, at de får noget problem med det i hvert fald. Det er så derfor, jeg placerer dem lige over sådan de her hernede. Derfor, jeg har dem her i top 15. Næste klub, det er Newcastle. Sikke en mærkelig klub. Det er rigtig, rigtig skidt.
at mistræffe Benitez. Det er endnu mere skidt, og så erstatte ham med Steve Bruce. Det forstår jeg ikke rigtigt, men man må så også give dem, de har haft et godt transfervind nu. De har hentet Joe Linton, de har hentet ham her Saint-Maximin. Jeg kalder ham bare Gucci, det gør jeg også, det synes jeg lyder meget sjovt. Så har de altså også hentet Andy Carroll tilbage igen. Hvis Andy Carroll han kan holde sig skadesfri, så ved vi altså godt, at han kan score nogle kasser. Så et eller andet sted, jeg tænker, Newcastle lige skal nok klare sig, også selvom jeg er sgu lidt skeptisk med Steve Bruce der, men deres transfers har været fornuftige. Altså, Joe Linton er klubrekord. Altså, det sender vist også bare et vist signal. Og så har de altså også en ung spiller, jeg er meget, meget begejstret for at se. Det er altså ham her. Jeg mener, det er Sean, han hedder til fornavn. I hvert fald Longstaff. I har nok hørt om ham. Specielt hvis man er United-fan, så har man i hvert fald også hørt om ham. Ham glæder mig sindssygt meget til at se næste sæson. Næste klub, vi skal have ind, det er altså Watford. De har hentet blandt andet Saar og Welbeck ind. Fine transfers, og de har også spillere allerede i truppen som Deulofeu og Troy Deeney, for den sags skyld klublegende jo, at this point. Jeg tænker, de nok skal klare sig. De kommer til at have en fronttrio, der kommer til at bestå af Saar, Welbeck og Deulofeu, må det vel være, så har de altid Deeney, de kan sætte ind, hvis det bliver svært jo. De kommer ikke til at have nogen vanvittig god sæson, men altså, de skal nok klare sig fint. Der er ikke så meget at komme efter der. Næste, det er altså den tredje oprykker. Vi har allerede Sheffield, vi har Norwich. Her har vi altså Aston Villa. De har hentet så vanvittigt mange spillere ind. Altså, det er jo fuldstændig sindssygt. Og jeg glæder mig virkelig til at følge dem faktisk. Jeg glæder mig til at se hver en af dem. Det bliver virkelig, virkelig spændende. Det, man er bange for, det er måske, om Aston Villa laver den her klassiske Fulham, som de lavede sidste år, Fulham, hvor de rykkede op, brugte en masse penge på transfers, og det gik bare helvede til. Men alligevel så tror jeg bare ikke, at Villa er sådan en klub, der vil lade sådan noget ske. De har en god infrastruktur med ledelsen, og de har ikke mindst John Terry i trænerstaben. Han er en meget seriøs mand, ved vi vist alle sammen godt. Det kan vi. Og man kan lide John Terry lege. Man kan ikke komme uden om, at han giver fucking alt, hvad han har for fodbolden. Så der er ikke så meget at komme efter der. De har blandt andet hentet, De har hentet El Ghazi permanent, ved jeg, som var ret god for dem i Championship sidste sæson, og så har de altså også to spillere, jeg er helt vildt spændt på at følge i Premier League. Det er altså henholdsvis McGinn, og det er Jack Grealish. Dem synes jeg, hvis I har lyst til at se noget bold, og I lige tænker, der skulle lige noget Aston Villa, så gå ind og se dem, fordi så kan I netop holde øje med de to spillere her. Jeg tror uden tvivl, de kommer til at få en fornuftig sæson, også selvom jeg er lidt skeptisk, men må ikke, at de klarer dem. Sidste hold, vi skal have i den top 15 her, det er altså Crystal Palace. Jeg havde dem faktisk oprindeligt lidt længere nede, men jeg skiftede faktisk mening. De har tabt Wan-Bissaka. Det er en meget, meget, det er et meget stort tab for dem, også fordi de har ikke kendt en erstatning. De skal bruge ham der, hvad han hedder, Danny Ward eller sådan noget, Ward på højre bakken. Det er ikke godt. Så har situationen er også lidt uheldig, fordi han har givet en transferanmodning, og han er ikke blevet solgt. Så om han er nødt til at spille for dem, det kan man ikke sige. Det er lidt kringlet, synes jeg. Og så mangler de ikke mindst en målfarlig angriber. Altså det, de har indtil videre foran, det er Jordan Ayew, Conor Wickham og Christian Benteke. Og ja, det er altså bare ikke spillere, der scorer nok mål overhovedet en gang til sammen. De har dog hentet Cahill, og de har hentet James McArthur ind. To virkelig, virkelig gode forstærkninger, synes jeg, uden tvivl. Ikke mindst Gary Cahill er jeg virkelig glad for at se fortsætte i Premier League. Jeg tænker, at Roy Hodgson han nok skal klare ærterne med Crystal Palace trods alt. Lad os hoppe til den lidt sjovere, kan man sige, den lidt sjovere halvdel her. Det er altså, at vi skal op til top 10. Og nu skal jeg se, vi har først og fremmest, vi starter altså ud med at smide Leicester ind her. Leicester, de har hentet Pettis, og de har hentet Tielemans ind permanent. Pettis, så snakker vi selvfølgelig om Josep Pettis fra Newcastle. Jeg vil dog sige, tabet af Maguire, uden at finde en direkte erstatning for ham, det synes jeg, det er sgu ikke godt nok. Det er faktisk rigtig, rigtig skidt. De har mistet en, jeg synes, altså 80 mil for Maguire kan man jo aldrig rigtig justify, men man kan ikke komme udenom, synes jeg personligt, at jeg synes Maguire han er en fantastisk forsvarsspiller, ligegyldigt hvor dyr han så end er. Og at de ikke har direkte kunne erstatte ham, det er faktisk utrolig skidt for Leicester, og derfor er jeg så altså også bange for, at det nok ikke bliver til mere end det. De skal nok få en god sæson igen, men så altså igen heller ikke mere, og de har heller ikke det, der skal til for at presse på i top 6, synes jeg overhovedet. Næste klub, det er West Ham, jeg har her. De har altså hentet to meget store signings ind. Henholdsvis Allaire, tror jeg, man udtaler Haller. Jeg ved ikke, hvordan man lige skal sige det. Og så har de altså også hentet Fornals. Det ved jeg heller ikke helt, hvordan man siger. To rigtig spændende indkøb. Jeg glæder mig faktisk til at se, hvordan de kommer til at klare sig i Premier League. Jeg tænker, at West Ham skal nok få en fornuftig sæson også, men de mangler bare stadig lidt kvalitet all around. Det er nogle fine indkøb, de har lavet, men
altså, ja, og det er også derfor, at de ligger lige her, lige uden for selvfølgelig top 6-pladserne, men også, de er også bedre end alle de her hold hernede, så derfor har jeg altså valgt at placere dem på en top 10-plads her. Næste klub, det er altså Wolverhampton, og ja, de er bare blevet endnu stærkere siden sidste sæson, altså hvad skal man sige, de har hentet Valero ind på lån fra Real Madrid, de har hentet Dendonker permanent fra Anderlecht, og de har hentet Jimenez, ja, hvordan man siger det, også permanent, som gjorde det godt for dem i sidste sæson, og så har de altså også hentet Cutrone, en ung spiller fra Milan, ung italiensk angriber. Virkelig, virkelig spændende, og dem glæder jeg mig sindssygt meget til at følge i næste sæson. Wolves. Grunden til, at jeg ikke har dem højere, jeg ved godt, der er nogen, der måske sidder og tænker, Wolves, kan de ikke udfordre top 6? Personligt, så tror jeg bare ikke helt på det. Altså, Wolves kommer uden tvivl til at gentage succesen fra sidste år. De skal nok ende her, hvor det er sjovt igen. Men jeg er sgu bange for, at de mangler stadig lidt consistency mod de mindre hold. Vi så i sidste sæson, de smed 6 point til Huddersfield over 2 kampe. Fuldstændig vanvittigt. Og så er jeg så også bange for, at de kommer til at få problemer med det her europæiske bold, de skal spille ved siden af. Det kommer til at fylde for Wolverhampton, og spørgsmålet er, om de er klar til at håndtere både Premier League og Europa League samtidig. Men hvis der endelig skulle være nogen, der skulle være kandidater til at presse på i top 6, så skulle det selvfølgelig være Wolves. Og en anden klub, der har hentet sindssygt godt den her transfervinduet, Everton. Kanon transfervindue. De har hentet Sidibe, Gomes permanent fra Barca. De har hentet Delph, Iwobi og Moise Keane permanent fra Juventus. Alle fem er virkelig gode indkøb, hvis du spørger mig. Everton er faktisk det hold, jeg er mest spændt på at se i næste sæson, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg vil faktisk sige definitivt, den klub, jeg glæder mig allermest til at se. Selvfølgelig udover min egen klub, Chelsea, og generelt bare top 6, men sådan uden for top 6, glæder mig til at se, hvordan Everton kommer til at klare sig med alle de her nye indkøb. Det er altid spændende at se en klub bare sådan lige pludselig sige, fuck it, vi køber bare en masse spillere, og så se, hvordan det går. Det synes jeg er fedt. Dog er det, der er trist for Everton, at de har mistet Idrissa Gueye, en fantastisk midtbanespiller, til PSG. Og om de kan, de har engang, altså de har jo kendt nogle direkte erstatning ind til ham, så om de kommer til at klare sig godt under ham, det ved jeg ikke helt, men man kan ikke komme udenom, at de har haft et rigtig godt transfervindue. Synd, de ikke fik Zaha hentet ind, men de har til gengæld fået Iwobi i stedet for. Om de kan få det rigtige ud af ham, det må tiden vise, men igen, jeg tror ikke, de har helt det, der skal til for at komme herop, men igen, de ligger sammen med Wolves og kommer til at presse på helt sikkert. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Så hopper vi videre her, og vi skal altså have de seks, top 6 placeret her. Og det er her, hvor jeg nok kommer til at træde rigtig mange folk over tæerne. Det beklager jeg på forhånd, men først og fremmest, så skal vi altså have Manchester United ind. Grunden til, at jeg ikke har United i top 6, det er simpelthen bare fordi, at for mig, så har Ole brug for mere tid. Jeg er ikke i tvivl om, at United er stærkere, end de var sidste sæson, men jeg ser dem stadig ikke stærke endnu til at slutte i top 4. De har hentet Maguire, Wan-Bissaka og Daniel James. Du kan ikke komme udenom, at det her er tre virkelig gode indkøb. Altså, Wan-Bissaka i stedet for Ashley Young går ind og erstatter en lortespiller, for at sige det livet. Maguire går også ind og erstatter, ja, Smalling og Phil Jones også. Knap så gode spillere, han går ind og erstatter, så det er også positivt. Og så har de hentet en ung spiller, Daniel James fra Swansea, som jeg glæder mig virkelig meget til at se i Premier League faktisk. Så United har hentet de rigtige spillere ind. Problemet er, at de har solgt de forkerte spillere. De har altså solgt både Lukaku og andre Hedetter. Jeg kan ikke huske, om de solgte Hedetter, om hans kontrakter bare udløb. Det kan jeg faktisk ikke engang huske. Men de har altså skilt sig af med de her to spillere, uden at hente en direkte erstatning. De har ikke hentet nye angriber ind. De har ikke hentet nye midtbanespillere, der kan spille den her Herrera-rolle, som vi har set har været ret vigtig for United faktisk. Og det er en kæmpe fejl, synes jeg. Og nok også det er for mig den største grund til, at de bare ikke er helt der endnu, hvor de burde være. Og det er altså også derfor, at jeg har valgt at placere dem uden for top 4. Det bliver desværre United-fans, ifølge min mening, endnu en sæson med en desværre lidt kedelig afslutning. Så skal vi altså have den næste klub ind her, og ja, det piner mit hjerte at sige, men jeg har altså valgt at placere Chelsea her. Jeg har snakket lidt om det i min Chelsea-video, så jeg kan uddybe det mere, i den video. Jeg vil ikke gå alt for meget i detaljer med det her. Hvis I har lyst til at høre mere omkring mine egne tanker omkring næste sæson, så skal I være velkommen til at gå ind og se videoen, så fortæller jeg faktisk nærmest det hele omkring det. Chelsea, ja, der er ikke så meget at sige. Vores trup, den er langt fra stærk nok.
Lampard er stadig ung i sin trænerkarriere, og jeg tror bare, det bliver en meget lang og hård sæson for os. Der skal faktisk bare grindes. Vi skal bare sørge for at få de der lorte resultater hjem mod alle de her hold her. Og så bare sørge for at måske lige hive et par point hjem mod de her fire hold, og ikke mindst United. Måske endda også nogle af dem her. Og så skal vi nok klare den top 6. Det er jeg trods alt ikke i tvivl om. Jeg glæder mig til at se Pulisic. Jeg glæder mig rigtig meget til. Men lad os blive enige om, at den mand, han er dog ikke ligefrem Hazard. Stort tab, at vi har mistet ham. Det bliver en spændende sæson for Chelsea. Ikke mindst fordi vi har de her unge spillere, der skal ind og spille. Men jeg tvivler på, at det bliver til mere end en top 6 placering, desværre. Lad os dog videre til en klub, jeg tror uden tvivl kommer til at spille sig ind i top 4 i næste sæson. Det er altså Arsenal. I mine øjne, helt klart den allerstørste overraskelse, der har været i det her transfervindue her. De har forstærket sig markant med spillere som Pepe, Ceballos har de hentet på lån, godt nok, men stadigvæk Tierney. Og så har de altså også hentet David Luiz. Så altså fire nye spillere, de har fået ind, og ikke mindst har de også hentet Saliba, som så kommer ind næste sæson permanent. Jeg vil sige, Arsenal har hentet gode forstærkninger all around. De har fået en ny offensivspiller ind, Pepe. Vanvittigt god spiller, bliver rigtig spændende at følge ham. De har hentet Ceballos. Ja, jeg ved ikke helt, det bliver måske spændende at se, hvad han kan. Jeg har ikke så mange forventninger til lige præcis ham faktisk, men altså, ja. Han har jo vist i La Liga før, at han har et vis niveau. Og så har de altså også hentet Tierney og David Luiz, så to nye forsvarsspillere, som var meget nødvendigt for Arsenal at hente ind. Det jeg simpelthen tænker, det er bare, at Arsenal har fået forstærket der, hvor det har været nødvendigt for dem. Emery, han er ligesom kommet i gang nu. Han har fået lov til han kender tingene nu. Han kender rutinen, spillerne kender rutinen. Han har fået lov til at bygge sit eget hold op nu. Hente de spillere, han gerne vil have, går derude fra, at han har haft en indflydelse i det. Selvom de har mistet spillere som Iwobi, Koscielny og Ramsey, så er det ikke, det er ikke noget, der svækker dem nok, hvis det står til mig i hvert fald. Så derfor tænker jeg altså også, at helt ærligt, der skal faktisk, synes jeg personligt, gå ret meget galt, hvis Arsenal ikke skal slutte i top 4 i sæson. Den vil jeg sige er faktisk forholdsvis sikker. Et andet hold, jeg også synes er rigtig sikker til top 4, det er altså Tottenham her. Endelig får Spurs lavet noget business. Det må være rart for jeres Spurs-fans endelig, at Tottenham faktisk henter nogle spillere ind. Og ikke bare sådan lidt nogle reservespillere, men de har hentet en Dombele. En spiller for mig, som for mig var sindssygt nødvendig at få ind hos Spurs. En ny defensiv midtbanespiller. Han passer perfekt ind hos Spurs, og det skal nok komme hen og gå hen og blive en rigtig god signing. Det er jeg overhovedet ikke i tvivl om. Så lad os også hente, de har også hentet Sessegnon Young og Lo Celso. To unge spillere, Sessegnon Young. Er jeg mega begejstret for, vi har set, hvad han kan i Fulham jo. Og Lo Celso, skal jeg helt ærligt sige, ham kender jeg sgu ikke så meget til. Jeg har faktisk ikke rigtig set ham. Jeg har ikke set en kamp, men han har spillet før. Så jeg ved ikke, det kan jeg ikke rigtig kommentere for meget på, men jeg synes helt klart, at Spurs har haft et fornuftigt transfervindue. Jeg er ikke i tvivl om, at Spurs de kommer ind, og de får bare en rigtig god sæson igen. Der er selvfølgelig dog bare en vis klasseforskel på dem, og lige netop de to hold hernede, som jeg kommer ind på lige bagefter. Og det er altså også det, der gør, at de ikke, ja, jeg har dem ikke heroppe. Det kan jeg bare ikke have endnu. Men jeg vil sige, at jeg er rimelig sikker på, at det nok bliver en tredjeplads til Spurs. Og selvom jeg ikke har sat placeringer på alle de andre, så vil jeg sige, at tredjepladsen det er Spurs, og fjerdepladsen det er Arsenal. Den synes jeg i hvert fald personligt selv lyder rimelig sikker. Nu er vi så nået til det, der er måske nok for mange det mest spændende, specielt for jer, der er fans af de to klubber her, Liverpool og Manchester City. Hvem jeg har valgt som league winner, eller til at vinde ligaen, Premier League mestre, kan man også sige på dansk. Jeg kommer selvfølgelig til at sætte det hold, et af holdene ind på Champions League her, så kan jeg allerede automatisk gætte sjov nok, for så er der et hold tilbage, hvem der kommer til at være league winner. Så vi starter så med at sætte det sidste hold ind, der kommer til at ende i top 4 her, men ikke vinde ligaen. Og det falder altså på Liverpool. Liverpool. Ja, de har haft et utroligt kedeligt transfervindue. Den eneste, literally, den eneste spiller, Liverpool har hentet, det er Adrian fra West Ham. Det vil sige en reservemålmand. That's it. Og så igen, så kan man måske stå og sige, jamen, havde Liverpool overhovedet brug for at forstærke sig? Fordi måske, måske ikke. Fordi det har jo vist sidste sæson, var utroligt tæt på at vinde ligaen, altså så tæt på, som man overhovedet kunne komme, uden at gøre det. Og de vandt selvfølgelig Champions League, som vi alle sammen ved, så der er ikke nogen tvivl om, at deres trup er vanvittigt god. Altså, de har jo verdensklasse spillere på samtlige positioner. Målmand, forsvar, backs, altså centerbacks og, fullbacks, midtbanespillere, kanter og ikke mindst angribere.
Så Liverpool har bare et vanvittigt godt hold, og at de kan hente nogle nye spillere ind, det tror jeg egentlig ikke kommer til at betyde så meget. Det skal dog siges, den eneste grund til, at jeg ikke har sat dem nummer et, de har ikke noget med Liverpool personligt at gøre. Det er simpelthen bare fordi, at Manchester City er så sindssygt vilde. Altså, hvad skal jeg sige? Som de ikke allerede havde en vanvittig stærk trup i forvejen, så går de ud og henter Cancelo og Rodri ind. Cancelo har vist Juventus, at han har høj, høj klasse. Rodri, kæmpe talent fra Atletico Madrid, bliver, altså, der er så også mange penge, de betalt for ham, men jeg tror, jeg er rimelig sikker på, at han nok skal ende med at blive alle pengene værd, specielt når Pep, han er god til at få det bedste ud af sådan nogle spillere der. City, ja, det to, altså, helt ærligt, det er to klasse signings. City har alt for meget klasse, og samtidig en alt for bred trup til, at de ikke kan tage titlen igen i år. På alle pladser har de vanvittigt gode spillere. Selv på bænken har de vanvittigt gode spillere. Spillere, der er så gode, at de vil gå direkte ind på holdet hos Arsenal, Spurs, United og Chelsea. Uden tvivl. Og det er det, jeg synes, der er så vanvittigt ved Manchester City. Og det er derfor, at jeg kan simpelthen ikke se dem andet end nummer et. Man kan sige, for dem er det jo bare endnu et år. Altså, Pep har styr på det. Spillerne kender rutinen. Der skal gå vanvittigt meget galt, hvis de ikke bare kører ligaen over endnu en gang. Hvis jeg overhovedet skal finde på bare den mindste negative ting, så skulle det være, at de har mistet Kompany, deres kaptajn. Og så alligevel, selv det er bare sådan en lille ligegyldig ting et eller andet sted. Altså, jeg er sikker på, at det har en stor indflydelse, men ikke så stor en indflydelse, at det ikke er noget, de sådan nemt nok skal komme over igen, siger de. Så ja, jeg vil sige, selvfølgelig er det overhovedet ikke sådan her, jeg selv havde altså kommet til at håbe, at ligaen kommer til at ende. Men ja, jeg må også bare være ærlig at sige, at det her, det er sgu min ærlige mening omkring det ligegyldige hvad. Jeg håber virkelig ikke, at vi ser City vinde igen. Alene af den grund, ikke fordi jeg har noget personligt mod City, men ja, det vil bare være kedeligt at se det samme hold vinde 3 år i træk. Det er bare min mening, så ja, men det er altså sådan, det kommer til at foregå. Vi kan altså lige hurtigt køre en opsummering. Nedrykker, det er Sheffield United, Brighton og Southampton. De to, der lige overlever nedrykningen, det er Norwich og Bournemouth. Ellers så kommer fra 11 til 15 Burnley, Newcastle, Watford, Aston Villa og Crystal Palace. I vilkårlig rækkefølge selvfølgelig. Det er det med alle sammen, som sagt. Top 10, det er Leicester, West Ham, Wolves og Everton. Europa League, United, Chelsea, Champions League, Arsenal, Spurs, Liverpool. Og så er det altså vinderne af Premier League bliver igen i år, desværre nok, Manchester City. Hvad skal jeg sige? De er bare for stærk. Men ja, det var altså det for den her video her på min kanal. En meget anderledes video, men jeg håber virkelig, at I nyder at se med. Jeg har i hvert fald faktisk nyt virkelig meget at lave den. Jeg føler også, at jeg har sådan prøvet at putte en lille smule research ind i det, så jeg ikke var sådan helt på bare bund. Selvfølgelig har man en vis viden i forvejen, men der var også mange ting, jeg sådan lige var nødt til at google mig til, bare lige så jeg var sådan helt sikker på, at jeg ikke havde fundet noget lort af. Så jeg håber i hvert fald, at I har nyt at se med, og at I ikke mindst synes, det har været bare lidt spændende at se med i hvert fald. Så lad mig høre, hvad I synes omkring min liste her. Igen, det er ikke meningen at trage nogen over tæerne. Hvis I er uenige med det, lad nu være med at blive pisse sure over det, så skriv i kommentaren, ah, Kraus, du bare en fucking retard og alt muligt. Altså, hvis I er uenige, så er det fair nok, så skriv, hey Kraus, du har smidt United som nummer 6. Det synes jeg er noget bullshit, og her skal du høre, hvorfor. Og så forklare mig, hvorfor, i stedet for, at man sidder og begynder at svine mig til. Det håber jeg i hvert fald. Det tænker jeg nok, at ja, I nok skal være kloge nok til ikke at køre. Men ja, udover det, så er der faktisk ikke andet at sige end tusind tak, fordi alle sammen igen, lad mig høre, hvad I synes om listen. Lad mig høre, hvad I selv har tanker, om der er nogle ting, I er uenige med. Eller bare generelt, lad os prøve at høre lidt forskellige meninger nede i kommentaren. Det kunne altid være sjovt at sidde og se, hvad mine følgere tænker. Så ja, med det, jeg kan sige en tusind tak, fordi alle som alle sammen. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på videoen. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.